Vi ser her gavludsmykningen på Zeus-templet i Olympia. Den forestiller Paritos bryllup, og hvad vi ser, det er afbildning af Paritos og hans gode ven Theseus, som vi måske kender, og så Apollon i midten, som besejrer kentaurerne, der har fået for meget vin at drikke. Og det symboliserer så civilisationens sejr over det barbariske. Og som vi måske regner ud, så befinder vi os i Grækenland. Som tidligere sagt Olympia. Og vi står faktisk oppe i Olympiamuseet. Vi står oppe i Olympiamuseet. Vi har været nede i helligdommen i Olympia også og se på nogle af de sites, der er det andet stadion for eksempel. På Zeus-templet, som sagt, som det her er udsmykningen fra. Ja, peace out. Ja.